Der. Venstre, de der har with the, with the Godmorgen, Thomas, og velkommen <laughs> tilbage. Hvordan har de to første døgn som Danmarks måske mest kendte mand, hvordan har det været? Det har været fedt. Mm? Derfor jeg har jeg snakket med en masse glade mennesker. Jeg har været ude og jeg har skrevet mails med nogen. Jeg har, der er folk, der har ringet ind med på nogle aviser, hvor der er nogen, der har ringet ind. Og, samtidig, og folk har været meget positive. Og i søndag, der var jeg ude autografer i to timer i træk og sådan noget. Havde du tømmermænd? Ja, det havde jeg. jeg en time. <laughs> var det så. lidt hårdt så alligevel? Nej, det var lidt på pumperne til <laughs> sidst. Men uh, det, man blev jo ligesom løftet af de der folk, er så glade. Og... Ja, det er jo klart. Det er, jo, det er jo bare fedt. Havde du øvet dig inde på, hvordan du skulle skrive den? Det ved Ej, jeg nemlig, at der er nogen, der gør. Jeg skriver virkelig, virkelig grimt. Der er faktisk <laughs> nogen af mine elever i anden klasse, tror jeg, der skriver pænere end mig. Den der anden plads der, Så nu sad jeg og læste en masse reaktioner dagen efter det her, der var flere, der, altså, blandt andet Tines mor og brors det var bedre med, at hun blev nummer to, og mm. så, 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 så var det nemmere for en. Tænkte mm. du også, jeg vil også gerne have den der anden plads. Hvorfor skulle mm. det være bedre at blive nummer to? Det ved jeg faktisk heller ikke, altså, men jeg, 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 tror ikke, jeg fokuserede i hvert fald ikke så meget på, om jeg skulle vinde, eller om jeg skulle det ene eller andet. Jeg tror bare, jeg fokuserede på at bare gå op og gøre det så godt, som jeg overhovedet kunne, og så bare nyde oplevelsen. Det var ligesom, jeg kan huske, at da, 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 hele crewet, altså alle lydfolk og kamerafolk, og sådan, inden man sådan gik i gang, så var det nærmest en slags kombination på det hele. Det var en sådan fest, der bare skulle holdes. Alle folk, de stod bare og kiggede ud. Sådan, øh, ej, var der bare mange mennesker, var det fedt. Og så da, da melodien gik i gang, dø, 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 så stod alt bare hoppet ud bagved. <laughs> og det var sådan ligesom den der euphoriske stemning, der bare var sådan en Det skulle bare være sådan en fest til alle, der har sådan set det her program og fulgt med og stemt. Og, ja. Så det var bare sådan, vi så det, tror jeg. Var der, var der noget, der gik galt i parken under showet? Ja, jeg, jeg mistede min lyd. <clears throat> da jeg sang med øh, Frygten Medina. Ja. så røg min... Øh, det var fordi, at jeg fik den, jeg har, altså min Enias, de, de virkede ikke i sidste halvdel af sangen. Så der sang jeg på, der skyndte jeg mig at hive dem ud, og så, kunne, så sang jeg på det, der var ude i, uh, ude i det, man kan høre ude i rummet. Så der var lidt latency på, altså forsinkelse på, ja. så man kan godt høre, at jeg ligger sådan lidt efter. Så det er svært, ikke? Hvis og man ikke kan høre så, så skal man være rimelig rutineret, hvis man bare siger, så lægger man bare, synger bare lidt hurtigere frem. <laughs> det er så rutineret. Du stod her jo altså fredag morgen, og der havde du ikke mødt med Dina endnu. Øh, og, og der så leverer du altså, øh, altså en, mm. en, ret flot duet. Mm. Og det, jeg hæftede mig ved, det var det der spil, I havde. Altså, det var mm. meget... Det var meget følelsesladet. Ja. Hvordan oplevede du lige det der øjeblik, hvor det så ud som om, at der var kun to, jer to i hele verden nærmest lige der? Det er jo fordi, man lever sig ind i, i sangen, ikke i musikken. Altså, det er jo ligesom en... Det er jo det, jeg godt kan lide ved hendes musik, tror jeg. Altså, der, der er noget på spil, og det er store følelser. Det, kan, det, er jo også noget, jeg godt kan lide med, med musik. Så, så det tror jeg bare, at vi lever os bare ind i den rolle og den tekst i den her sang. Hvad nu? Hva, hvad skal hvad der nu? ske nu? Jamen, nu skal jeg lige have lidt påskeferie hmm? her fra i morgen, og det glæder mig til. Lige er have der lidt, noget familiepåskefrokost og sådan noget? Ja, jeg skal ja, møde lidt familie og lidt venner og være lidt sammen med kærester og slappe lidt af, tror jeg. Sådan få det, for for det hele sådan synket lidt ind. Ja. Imens nu her, så skal jeg jo i gang med at, at, at vælge nogle sange ud, som skal på det her album, som jeg skal lave. Det glæder mig sindssygt meget til. Nu har de som X-faktor, det har virkelig været sådan bang, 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 hurtigt, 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 der er 100 km i timen, der er op på scenen hver fredag, ikke? eller lørdag, eller hvad det nu ja. <laughs> så, så jeg glæder mig til at fordybe mig i musik i stedet for, at det bliver lidt, en lidt anden måde at arbejde på. Det glæder jeg mig sindssygt meget til.